Jeg er i gang med min bograpport, og første spørgsmål er om forfatterartikel. Forfatteren hedder Ine Bure, og jeg kender til den gennem et par andre bøger, som jeg ikke lige kan huske, så jeg kender lidt til den, og så fortsætter vi på et andet spørgsmål. Forfatteren levede i 1971, og jeg kender ikke så meget til nogle andre værker. Genren er roman, bare sådan, og handlingen, det er et resume er bare, at det handler om Christoffer, som lever et forkert krop, og han har så svært ved sin familie, og ved især sin mor, som ikke støtter ham i de her svære tider. Synsvinkel er første person, alvidende. Tiden den var et år cirka, og den foregår i 2013. Den er springende i tiden, fordi den går både tilbage og frem i tiden. Handlingen foregår i København, vil jeg tro. Og stedet er meget rigt, og fordi familien bor i villa og meget rige kvarterer. Ja, hovedpersonen er Christoffer, og bipersoner er mormor og familie, og så et par andre bekendte. Personerne er både mærkelige, meget hårde, fysiske, og så er der bare svage og så videre. Nogle af dem har meget selvtillid, og mange er bare selvglade og så videre. Jeg kan sammenligne med andre værker, som for eksempel Ondskab, fordi jeg har lidt det der tilfælles. Ja, så er der også andre ting, for eksempel Ondskab og Krise og sådan et par andre ting. Temaet er krise, fordi at Christoffer har et problem med sig selv og sin egen krop. Budskabet er bare, at man skal være glad med sin krop, selvom det måske er anderledes. Og ja, titlen passer til sig selv, fordi at han havde sin familie, så derfor kalder han sin fucking familie. Holdningen er bare, at man bare skal være tilfreds med, hvem man er. Mit indtryk er, at den er meget god, og den fanger mit opmærksomhed meget, fordi det sker meget i den her tid. De er særlig interessante, fordi der er forskellige mennesker og forskellige slags folk. Jeg begyndte med at kunne lide den mere, før jeg troede bare, at det var en kedelig roman og så videre.